Så, kære alle sammen, så er vi ved at være klar til noget action på pladsen igen, og denne gang bliver det virkelig action, fordi der skal nemlig være slåskamp. Rollespilsforeningen Den Glemte Legion vil opføre et eller flere slag for os, og det vil Nikolaj fra Den Glemte Legion lige fortælle os en lille smule om, så ham giver jeg ordet til nu. Hej alle sammen. Ideen er, at vi vil gerne slås både for jer og med jer. I ved vel alle sammen, hvor kamppladsen efterhånden er, så hvis man vil være med, så skal man gå op og sige, at man gerne vil være med. Så bliver man udstyret, og der står en gut i gul sort og har en hånd over hovedet og skal nok vise jer vej. Vi er glade for, at vi måtte komme, vil vi gerne sige. Ja, vi er glade for at kunne støtte noget som kræftens bekæmpelse. Og egentlig er det egentlig alt, hvad jeg vil sige. Så vil jeg sige, at vi gerne vil have, at I kommer og leger med os, fordi det gør det bare 1000 gange sjovere, cirka. Så jeg håber, I kommer. Tusind tak til Nikolaj. Og Nikolaj og Den Glemte Legion er jo ligesom alle de andre, der har optrædet for os her i dag, så er de her jo gratis netop for at støtte den gode sag, så det synes jeg godt, vi kunne tage og give en hånd. Og så lad os i øvrigt gå op og slås.